Jamen, goddag igen, YouTube, og velkommen til den her YouTube. Jeg er så ganske på i dag, fordi det er jo en gammel vane, det her. Så jeg er snart 26, og det her år er om, så jeg er 26 år gammel. Så jeg er en gammel handkat, og Kim Larsen, han laver fantastiske sanger. Eller sange, ja, det er bare gode. Han har lavet så mange. Nu kan jeg ikke lige med alle sammen stribe, men i hvert fald rigtig mange gode sange. For der er også mange andre kunstnere, der har gode sange. Og det er god til, synes I, det er Poul i køkkenet. Så hvis I godt vil have flere af dem her, så fortæl mig det. Eller skriv under en video. Så som over recept til Instagram, Poul Ben Jad, eller på TikTok, Poul Ben Jad. Eller der blinker del, jeg skal kigge på det lidt næste år. Men som sagt har jeg lige tændt min refuge. Den her gulvet her. Altså den her. Fordi vi skal lave et ret nemt måltid. Og I må ikke gerne lige se under videoen, hvorfor en af de to. Det skal være, om det skal være gulerodskage eller den her. Jeg tror, når jeg spurgte min veninde, at hun sagde, at jeg ikke skulle lave pasta, for det havde jeg lavet. Og så sagde vi, at det lidt utroligt. Hvad der er mere herinde? Der er ikke det store. Og i dag, der skal vi jo som sagt have en nem mad. Det her, købt af Rema. Og det har jeg prøvet nogle enkelt gange, og det var jo den sidste igen. Så jeg tænker, nu prøver jeg igen. Og det her, kan huske mig til sidste gang, at man skal varme. Først lige varme ovnen op. Og så kan det sikkert have en time, men inden der er gået, men så efter. Men i den time, der skal du vente dem ind efter en halv time, og så skal du bare lade dem. Det er fordi jeg gjorde de sidste gange. Jeg ved ikke, om det er ret tit, for det står her, så kan jeg se. Jeg kan ikke lige se det nogen, men det er fordi jeg gør. Så det ikke se en time. Altså, det var cirka en time i ovnen lige her. Så halv time på den ene vej, halv time på den anden led. Så tager jeg lige lidt tid på den her ovn hernede, og varmer lidt op. Nu er det så gået en tid. Jeg tror, der er gået 2, 3, 4, 5, eller jeg ved ikke. Jeg har startet ovnen op lidt før, jeg startede videoen op. Lige for, når det er klar. Og jeg har kyllingerne lige her. Der er cirka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. De er så værd. Men det er kun mig, der skal vise det. Og forhåbentlig husker smag på det i slutningen af videoen, som jeg også har fået at vide, at jeg skal huske. Så jeg prøver. Jeg er jo en gammel handkat, jeg skal jo se, om jeg husker alt. Eller ikke alt ting, men jeg husker det. Men nu var det ved at være jul. Men nu var det ved at være jul, så... For helvede, så hovedet var vasket. Nå, så må den lige blive vasket en gang. Skal lige stå derovre ind i ånden. Nå, en time, siger vi. Bum bum bum. Ja, den skal lige være ren først. Vi starter lige med at sige 30 minutter først. Og så 30 minutter derefter igen, fordi så liv skal vende sig os. Er den ren nu? Jeg håber, jeg er lidt mere. Den jeg har her skal ikke tabes under nogen omstændigheder på den her. Bare et. Jeg kunne måske ikke have ført i den. Men ja. Når man bliver ældre, så svigter benene måske. Så jeg har måske lagt mærke til det. En stavløve fra Carlsberg. Jeg skal lige køre ren. Kom nu. Nå. Get out. Sådan der. Der. Der skal jeg have over og finde nogle isstanger. Så jeg putte i fryser i på den tid siden. Nemlig gode isstanger.
Hvordan man laver en koldeisning, det er, at du har en isbakke, hælder cola op i, sender fryseren, bum, så er der cola, is, terninger. Meget nemmere at få ud, end alle de andre, den der har været gulvet. Når du er inden for 10 sekunder, er man en isterning ned på gulvet. Ram en fod, ram en knæ, fod, gulv. 1, 2, 3, hat. Stor mester. Nå, nu har vi kolisterne. En her. Så her har jeg en dåse Coca-Cola. Og så skal jeg lige hurtigt en lille af, en lille munden her måske. Den i det her. Der er mange, der siger, at det ikke er den samme metalanart, som resten af dåsen er. Det er en anden. Eller den der. Det er ikke det samme. Det er to forskellige metal eller noget. Så. Så mit spørgsmål er, er det det samme? Klipsen der frem for dåsen, ligesom resten af dåsen er. Jeg ved ikke, min kørebrunde har lært dem på computeret. Skål! Så. Nu skal jeg lige vente en halv time, og så skal jeg have vendt dem rundt igen. Der er cirka rundt nu. Ja, der er lidt sådan. Så jeg har lægget en pause. Okay. Ja. Jeg vil gerne lige sige 30 minutter igen. Så er det nemlig helt børdig. Og jeg har faktisk allerede lige vendt dem rundt. Med sådan en her. Jeg kunne også bruge en anden værktøj. Eller en redskab. Altså dem. Til pølserne. Eller to gafler lige vendt rundt. Men nu går sådan noget hen til dem igen. Før. Der er mad, jeg skal nok huske, hvad man kan hente, jeg spiser. Er det ikke, om jeg spiser det? Jo. Men der er lige været ren høflighed. Så, ja. Skål. De er der. Drikker. Nede. Genstand derude. De er også først til at være færdige. Nu er jeg bare lige for det, de skulle. Ja? Fået. Så lukker jeg først. Sådan der. Så bliver det lidt mere ro. Så skal jeg lige have fundet. Sådan der. Så skal jeg lige have fundet en rydlap. Den her. Hallo. Bare en sikring. Sådan der. Ej, hvorfor glemmer jeg lige sådan. Jeg får varme på 200. Jeg står på 200, det er hårdt, og der står også, at den skal varmes med 200 grader i ovnen i næsten en time. Nu en time. Og hvordan ser det ud? Sådan her. Ser det ud. At prøvesmag. Jeg vil. Prøvesmag. Vi tager den store her. Kan vi få noget kød? Ej, hvis man lige får træet på toppen af, så synes jeg faktisk, den ser sådan fint nok ud, hvis man lige kigger. Udvendigt ser den brændt ud, men indvendigt. Og vent den farven på min tunge. Jo, det er den. Hav. Jeg er varm. Kan jeg se det udvendigt fra, så den faktisk brændt ud, men indvendigt. Der er en kat, der har lavet kalot, der er kylling. Vil du smage? Okay.
Du vil smage, så vil du smage. Den er varm. Sådan der. Nu finder jeg lige noget køkkenrulle. Ellers skal jeg tage den her. Som sagt, set udvendigt fra, ser den sådan, måske brændt ud, men indvendig. Nu er det ligesom kærlighed, eller venner. Udvendigt ser de ikke sådan, at det er mange jer, der hælder mig. Jeg ser jo dum og grim ud. Hvor det er vendt til at lære min personlighed at kende. Men så er der kylling. Ja. Udvendigt kød, det er brændt på. Men det viser, at du gør lige bedre. Så er der kylling. Til mig er det okay det. Kæresten. Hun gider ikke være her. Du kan lade mig slå døren, David. Kat, sid lige i døren. Nå, men det var den video. Men så må vi se, hvad der kommer mere på det køkken. Måske hen i sulten, hen i november, december. Eller resten af året. Eller i det nye år. Nu tager vi chancen, at spise den. God idé. Tak fordi du så med. Vi ses.